onsdag den 31. juli, den sidste dag i juli måned. Så går vi ind i august, hvis I skulle være i tvivl, og må ikke sætte sig kraftigt på, at det også er måneden, hvor AT bliver afsluttet. Vi er netop kommet ind i Hanover, eller netop kommet ud af Hanover, men kommet ind i New Hampshire, den nye stat. Så det er vi rimelig begejstrede for. I går tog vi en kortere dag, 10 miles, fordi det var 35 grader, efter vi var kommet ind i byen, hvor vi var ved en 11-tiden og fik noget at spise og fik købt forsyninger. Fik hentet sko, regnjakke, brænder, teltting til mit CPAX-telt. Og så var det bare skrive ud i det her vejr, og så havde jeg lige nogle videoer, der skulle uploades. Jeg er ikke helt så god venner med det der iCloud, men det bliver jo nok på et tidspunkt, eller så må jeg have en telefon med større memory. Ja, det får jeg ikke lige. Så det fik vi fikset, og lad os bare sige, CPAX, de ryger længere og længere ned. Jeg fik to nye af de her små rods, som er i noget et eller andet carbon materiale, og sidder for to til at erstatte det, jeg har i forvejen. Det ligner grængivet det materiale, jeg har i forvejen, bare tykkere diameter. Tager tapen af, og så kan jeg se, den ene flosser lidt. Det er sådan, det er nok ikke godt. Skal jeg tage et billede af det? Nej, det behøver jeg nok ikke. Det skulle jeg måske have gjort. I hvert fald, da jeg sætter den i, så knækker den. Så nu har jeg skrevet til CPAX for 4-5. gang, tror jeg. Teltet kan stadig stå, og jeg kan stadig sove i det. Det er bare ikke sådan helt tilfredsstillende med et telt, som fra dag under 10 har knækket rods. Det er simpelthen en konstruktionsfejl af en anden verden. Det kan simpelthen ikke passe. Jeg har stadig ikke brugt nogen store ord endnu, men jeg lader ligesom dem komme til mig og håber, de kommer med et fornuftigt udspil, fordi det er godt nok ikke imponerende. Men jeg kommer med et skriver til dem på et tidspunkt. De kan ikke bare blive ved med at sende mig nye pinden. Det er sådan, skal jeg skifte? Nej, det skal jeg heller ikke. Jeg kommer ikke til at købe et nyt telt. Men det er stærkt utilfredsstillende. Nå, men vi sov lige bag ved i den her lille by, hvor jeg endte med at få Trailmatic igen. Inde på en bar, der alligevel, så skulle vi alligevel bare sidde lidt og rode. Så vi fik nogle øller. Og fik lige snakket med, hvad kunne han anbefale, prøvede lidt forskelligt, så kunne han anbefale den her. Nå, det var, så sagde han et eller andet, jeg hørte ikke rigtig efter. Det er sådan en klassisk ting, jeg nogle gange har. Det skal jeg nok lade at være lidt opmærksom. Men i hvert fald var konklusionen, at dem, der var salgsrepræsentanter for det her mærke, de sad lige ved siden af, så de gav faktisk øllen. Så jeg ved ikke, hvor objektiv han var. Ja, det er lige anbefalet den øl. Det havde jeg nok også gjort. Så det snart, jeg sagde bare til ham, man giv mig den bedste IPA, du har. Det var så den her. Og prisen var 0 kroner, så det kunne ikke blive meget bedre. Men vi fik taget et spil TKO. Et lille boksespil, jeg købte for $5. Og det var sgu meget sjovt lige for Dave med på det. For sådan noget har han aldrig rigtig brugt tid på, og jeg har nok brugt. Jeg har nok brugt hans korte af tid, men det morer vi os ret godt med. Og han vil godt have en rematch. Det var ret lige, men et lille sødt boksespil til hele 30 kroner. Så det var pengene værd. I dag står den imellem 16 og 23 miles, så må lige finde ud af det. Det er i hvert fald startet med at gå godt opad. Og der er masser af rødder. Våde rødder, det regnede i nat, og det var også, skulle også have kommet til orden. Det gjorde der ikke rigtigt, det havde altså været rart. Det var en 23 grader i nat, så jeg har fået en rimelig dårlig, jeg er ikke helt gennemhvilet, men det vil jeg være vant til, at jeg var en træt herre. Hanover, som var i lidt større by, skal det siges, men også en by med masser af penge, der ligger Dartmouth College, som er en af de mere prestigefyldte college, så der var masser af folk i byen, og der var ikke noget af de her traditionelle Wendy's og McDonald's, og der var en enkelt Starbucks, det var det eneste, vi rigtig så, også noget kædeværk. Ellers var det restauranter, pubber og
og selvfølgelig vores lille posthus og så videre. Så det var rart at komme ind til en by, som ikke bare var junk mother, ellers ingenting, og så en Dollar General. Og så var nede og handle lidt ind i Coop, hvor de også var rigtig, rigtig søde. Nu er vi begyndt at møde en del af de her folk, som går syd på. De såkaldte soboer, og hvor vi er nordboer og går nordpå. Og man må også sige, at vi har været herude noget længere tid, da vi kunne starte i februar, marts, april. Og dem, der går sydpå, der blev den park, Baxter Park, hvor Mount Katahdin ligger, blev først åbnet. Var det midten af juni, 20. juni eller sådan noget måske? Så de er relativt friske på sporet. Det kan man godt, fornemme. Vi går som nogle OSS krigsveteraner, som bare har set rejslerne på sporet og ved at være godt drænet. De kommer stadig ud og er friske og har sådan godt god energi og lyst til at feste. Og det er meget sjovt at se, at der er noget forskel, og vi er determineret på, at det er de selvfølgelig også med at komme frem, og det er ligesom noget af det, der trækker. Og så har vi jo heldigvis de her to smukke stater, vi skal igennem, så vi slutter af med cremen. Både udsigtsmæssigt og måske også fysisk, der skulle det i hvert fald gå rimelig meget op og ned. Og op i nogle høje bjerge. Så har jeg gjort også overnattet, vi er ude ved en fodboldbane, hvor der i hvert fald var fest og ballade med en masse. Vi antager, det også var nogen, der gik sydpå. Det var ikke nogen, vi rigtig har set før. Blev i hvert fald drukket nogle øl og røget noget stærk tobak. Og det var noget af det, vi så i starten. Af folk, der gik nordpå også. Det var der, hvor der var flest, der stadig var friske. Og folk var ikke begyndt at falde fra endnu. Så det her... Så det er meget godt, at vi kan få lidt energi, men det gode ved at møde nogle af de her, det er, at man også udveksler lidt tips til, hvad man skal se. Måske nok nærmere også de ting, man skal se, de er ret godt beskrevet de fleste steder. Jeg skal lige koncentrere mig lidt her. Men også nogle af de steder, man skal besøge, er lodges, og hvor man skal betale, og hvor man ikke skal betale, og de små hemmelige steder også. Og det er jo fedt, at man lige kan få at vide, eller vi lige kan fortælle, at hey, om 2 miles, så kommer der altså Trail Magic. Det sagde vi den anden dag til en, og han var bare, han lyste op. Det havde han behov for noget. Er det rigtigt? Ja, det er rigtigt. Så det kender vi jo præcis. Så det er jo fedt, at man lige kan give hinanden informationer mellem sydboerne, eller sydgængerne og nordgængerne. Så... Vores gode ven, Skinny, som vi jo desværre må sende hjem på grund af en skade for over en måned siden. Han hedder også Clint, og han sendte os nogle af hans hjemmebryggede myslibar, som vi hentede i går. Og det må jeg nok sige, det er nok noget af det mest kalorietætte og tunge, jeg har smagt i rigtig, rigtig lang tid. Det var med chiafrø og goji bær og oatmeal og you name it. Og godt fedtet til. Det fik vi prøvet i går. Kalder dem Clint Cakes eller Clint Bars. Imod lidt aller Cliff Bar, som jeg har spist mange af i år. Det smager godt, men hold kæft, hvor er der meget fiber i. Og fiber er altså ikke det, vi får allermest af herude med den diæt, vi har. Så det kan maven altså godt mærke, at vi har fået de her bar, og så var både Bambu og jeg enige om, at vi ville skynde os at spise mest, fordi det var så tungt. Så
helst ikke vil gå og bære på det, men maven har det som. Jeg har fået en god mavepuster. Jeg håber, at Skinny han lægger en lidt bedre plan. Nu har han spist fornuftigt. Han kommer tilbage på sporet og starter der, hvor vi slap 5. august. Vi prøvede at lokke ham til at mødes med os. Men det synes han, der er for meget logistik i, og det kan vi sådan set også godt forstå. Fordi det er kun nok en 3 ugers tid, eller sådan noget, når han er tilbage. At vi så eventuelt kan gå sammen, og så slutter hun ligesom af med cremen. Mankentarten. Gå igennem 100 Mile Wilderness, som ligesom er nogle af de her stykker, som man har hørt, eller jeg i hvert fald har hørt en del om. Så, men vi ønsker good luck til Skinny Boy. Pas på dig selv. Take care. Og don't break a leg. Så nærmer vi os. Vi har gået 17 miles, og det bliver dagens stop. Og lige snakke med min kære makker. Han vil jo gerne i gåsøjne fortsætte, men det kan jeg godt aflæse, at det skal vi helt sikkert ikke. Vores næste stop vil være 6 miles senere, eller 7 miles senere. Og det bliver bare skubt for meget. Han kan ikke så godt lide, at vi bliver overhalet af nogen. Han kan ikke så godt lide, at vi ikke går, så han går langsomt. Jeg er stadig gået 17 miles. Det er et rigtig godt stykke, men vi er begge to lidt. Vi vil gerne gå længere begge to. Men vi skal bare ikke skubbe til den. Og han vil også godt. Hvordan har du det med det? Jamen, vi skal lytte til din krop. Og selvfølgelig synes jeg ikke, det er super fedt. Fordi vi gerne vil gå noget mere, men så må vi gå noget mere lidt længere ude i fremtiden, når kroppen er helt ovenpå. Vi har ellers haft masser af god tid, men vi starter også. Står op klokken 5:30, så er klar til at gå ud af døren, skal til at se klokken 7 om morgenen, så vi kan godt være færdige tidligt, og vi kunne også godt have været færdige ved en 6-tiden med en 3-24 miles. Men så med en tog, som måske ikke har det særlig godt. Og så bliver vi altså bare straffet. Og det vil vi på den lidt længere bane, det vil vi helst ikke. Fordi vi skulle gerne komme til Katarten, og vi skulle gerne komme til Katarten begge to. Og det kunne lige så godt have været med omvendt forsvar, mig der havde et eller andet. Og jeg ved også, hvordan det er bare nemt at komme til at skubbe for meget og blive skadet over en længere periode. Det var det, vi så lidt med Skinny, desværre, og hvor der måske skulle være stop for hans side. Og han var helt sikkert den, der skubbede sig selv mest, og det er jo, det skal bare ikke noget i. Så en lortig beslutning, lidt ked af, lidt ikke så meget fremdrift, og vi selvfølgelig har mistet nogle dage og kommer lidt senere ind, men sådan er det jo. Der er ikke så meget at dæve på med ja-hatten og sige, jamen det er for det bedste. Men det er altid hårdt at skulle stoppe lidt op. Men det er for det bedste. Vi ved det godt. Men det er stadig hårdt. Men det er for det bedste.